Spil. Og her skal vi have Christian Kremer til at sætte den her ottendedelsfinale i gang sammen med makker Markus Rindshøj. De har efterhånden fundet et godt makkerskab og spillet mange også de her Grand Prix-turneringer og gjort det godt. Og møder Frederik Olstrup og Mads Murholm. Godt fart på fra start af. Og det kan også godt gå hen og blive en hurtig kamp, og han har sagt ikke, fordi den nødvendigvis er ensrettet, men i hvert fald masser af tempo og tryk og fuld fart over feltet. Frederik Olstrup har været i aktion i mixdoublet, men de fik en walkover i første runde her. Afbud fra Tobias Holst Christensen under noget sygdom. Så ham og Rasmus Pras Espersen nåede aldrig i kamp. Christian Kremer på baglinjen. Og han og Markus Rindshøj slog Andreas Søndergaard og Jesper Toft i en tæt kamp 21-19. Flot opgør. Ja, den kunne have vippet til begge veje, det må man sige. Noget, vi vil gøre lidt status. Skal vi tage dem en række af gangen, der hvor vi har kvartfinalerne klar? Yeah. Herres enkel. Anders Antonsen møder Mads Juhl Møller. Rasmus Messerschmidt møder Ditlev Jægerholm. Mads Christoffersen, som har været i aktion i dag, møder Victor Svendsen. Magnus Johansen møder Hans Christian Solberg Wittinghus. De fire herres enkel kvartfinaler. Dames enkel. Line Christoffersen mod Josefine R. Jensen. Julie Daval mod Frederikke Østergaard. Så har vi Frederikke Lund mod Amalie Schultz Terp Nielsen, hvis vi skal hele med, tror hun nøjes med at sige Amalie Schultz. Og så Laura Fløj Thomsen, der møder Line Kjærsfeldt. Her i Herdoblen har vi kun fået en enkelt kamp på plads, og det er fordi, der spilles tre lige i øjeblikket, og den vi har på plads, det er Anders Skov og Kim Astrup, der skal møde Mads Tøresen og Philip Ilum Klint. Damedoblerne bliver Marken Fruergaards Artysen mod Signe Schultz og Amalie Kusk. Så har vi Claudia Parades og Sara Lundgaard mod Clara Løber og Mette Værge. Vi har Emilie Furbo, Trine Villersen mod Christine Busch og Amalie Schultz. Og så har vi Marie Røbke, Line Kruse mod Freja Ravn og Amalie Malund. Kan du holde til den sidste kategori her, eller bliver der for meget oplæsning? Ej, det er så fint. Vi tager en til Mathias Christiansen, Alexander Bøje i mixdouble mod netop Christian Kremer i hvid trøje her, sammen med Amalie Kusk. Så har vi Christine Busch og Rasmus Pras Espersen, der møder Natasha Antonisen og Mads Vestergaard. Clara Gravesen og Jesper Toft skal møde Sara Thysen og Mathias Bay-Smith. Kom back til Mathias Bay-Smith og ny konstellation der. Også en ny konstellation i Mathias Thyri, Amalie Malund, der får Mads Murholm, der også er med i kampen her, og klar løber. Så nåede vi til vejs ende. 3, 8. Også en Christian og Markus, der er kommet bedst fra start herinde, indtil videre. Tre.
Oh. Ui. Ja, der går den til heller ikke længere. Ja, de har fået gang i et flot markerskab. Jeg er ikke helt sikker på, om det også gælder for Markus Rindshøj med. I hvert fald Christian Høholdt Kremer. Han træner en del op på Peter Gades Akademi, samtidig med, at han træner i Gentofte. Og han har i hvert fald rykket sig meget. Ja, det må man nok sige de sidste par år. Og sammen i mixduplen sammen med Amalie Kusk. Ja. De, også på den internationale scene har de præsteret rigtig godt. Vi får assistance her af Scott Evans, der nu er i Solrød, tidligere Gentofte, har han også været i. Så der kender han jo også Christian Kremer fra. Jeg er lidt i tvivl, har Markus også været forbi Gentofte, eller noget, jeg bilder mig ind? Jeg ved i hvert fald, han er deroppe fra. Spillede i Lyngby før i tiden. Jeg er ret sikker på. Jeg ved i hvert fald, hans søster spillede i Lyngby. Vi tager lige sådan hurtigt. Tjek. Ja, han er fra Lyngby. Det er fuldstændig ret i. Har han været forbi? Det bliver altså lige research for åben skærm. Det må du leve med. 11-4. Spil. Ah, den vil ikke helt samme som os. Nej, jeg tror, det har været direkte fra Lyngby og til Solrød. Ja. Tryk, han lægger på den. 13. 5. Oh, ja, det var en hel kikser, så man kan snakke om det på serven. Det var til gengæld en fin retur. De har stort overskud, Kremer og Rindshøj. Der er ingen tvivl om, at de har spillet det selvtid ind i sig. Med sejren over Søndergaard og Toft i første kamp. Ja, det er nok ved at være halvanden år siden, jeg så dem i Grand Prix-turneringen i Højbjerg. Der nåede de også langt, om det var semifinale eller finale, det kan jeg faktisk ikke huske. Men der synes jeg, at der var nogle løftepunkter, som man bare kalder det, i undervisningssammenhæng. Især jo retursituationen, og der skal jeg lov for, at de har taget et voldsomt ryg. Ah, det er så flot lavet, det her, Frederik Aalstrup. Ja, man skal virkelig være præcis med saverne her, ellers så bliver man straffet lige med det samme. Slået. Det er synd, I ikke kan se den. William Bo inde på banen ved siden af. Det var absolut verdensklasse, det han hiver op. Spiller sammen med Christian Kær om et øjeblik videre til kvartfinalen i herredobbelt. Apropos flittige spillere, så har Christian Kær også været ude i nogle rigtig lange, seje kampe. To herresingler. Sådan en kamp mere med William inden den her 8. divisionale. Vi har fået Mads Gadegaard og Oliver Geisler i kvartfinalen.
De er overlegen det her første sæt på alle parametre. Ja. Servsituation, hastighed, offensiv, det hele. Og så fik vi også William Boe og Christian Kjær i kvartfinalen i herredouble. Så er det her officielt den sidste kamp i dag. Og det er en god retur for den der. Styret. Så ligger han på linjen. 20 sætbold 9. Sikke en præstation. Ja. Første sæt. Ja. Der er så spændt på at se om, hvad skal vi kalde dem, Aarhus-parret. Vibe og Højbjerg repræsenterer de jo Murholm og Aalestrup. Om de har et eller andet dybt, dybt inde i taktikbogen, der kan hives frem nu. De skal i hvert fald prøve noget nyt, hvis de skal i den her kamp igen. Christian Søri fra cheftræner fra Viby. Spiller om at få en plads i kvartfinalen imod et til lejligheden sammensat par, Daniel Lundgaard og Frederik Søgaard. Hver deres marker har været forhindret i at stille op. Så har de fået lov at spille sammen. Det er meget fint. Ja, det. Dem kunne vi jo godt tænke os at se. Nej, flot slået. 3-1. Ja, nu skal de se her med. De skal snart have fundet det nye. De skal have noget spil i gang. Ja, der skal der lidt hjælp til. Det er selvfølgelig også en mulighed.
Serven over. Så bytter vi lidt. 2. Servefejl. Godt dækket af Kremer. Vanvittigt godt, ja. Christian Kremer. Det er enormt overskud. Det er ikke mange år siden, jeg så ham med sådan et stort og højt energiniveau, der nogle gange nærmest skulle blive til hans egen ulempe. Men jeg synes virkelig, han har været afbalanceret, også i den første kamp, hvor de virkelig også spillede fornuftigt. Det er jo også måden at ligge lodder i hatten i forhold til at komme endnu mere ind omkring Brøndby og landsholdet og spille godt DM. 8, 2. Helt bestemt. I hvert fald nu er alle de rigtige mennesker ser med. Det er rigtigt, ja. Og slår godt til den. Jeg spejler lige rundt. Jeg mødte faktisk Jakob Høj. Herdoblandstræner på hotellet i går, og det var faktisk, så vidt jeg husker, den eneste dag, han lige var til DM i den her omgang, det var i dag. Så det er jo på den måde rigtig, rigtig velvalgt at brænde en kanonkamp af, som de er i gang med at gøre her. Jeg er lige med ramme, men han er der, Markus Rendshøj. Og det går godt nok hurtigt. Det noget af en føring. Ja. Spillet. De kan simpelthen ikke vende defensiven på nogen måde, Aalestrup og Murholm. Prøver lidt af det hele. Både med nogle flade og nogle helt vildt høje lange løft. Har det svært ved at komme ud af den? Ja. Jeg så også bare hatten af. Jeg synes virkelig, de spiller en god kamp på den anden side. Flot lukket af. Klemmerne sat op igen. 12. 2. Rullet lige over nettet. 4, 12. Det er flot kommet tilbage. Han er halvvejs nyt på den her. Fire.
Altså, jeg kan simpelthen ikke finde et punkt, hvor det ikke er hammerende overline. Altså, de spiller vanvittigt godt, og så vil Frederik og Mads sikkert også påstå, at det ikke er deres bedste kamp i karrieren. Det er altså lidt som om toget, der er kørt. Ja, det er sådan den der perfect storm med den ene, det ene par, der spiller helt perfekt, og det andet par, der ikke lige rammer noget. Det er ved et stykke tid siden, at alle fire spillere blev enige om, at det er altså Kremer og Rindtøj, der vinder den her. Ja. Det skal i hvert fald ske noget der er en kæmpe overraskelse, hvis den skal vende nu. Så er der en, der skal slukke lys i hallen eller et eller andet i den stil. Hvis ja. Vi skal ret meget mere ud af det her. 6-17. Som sagt, altså Mads Murholm i rødt kan stadigvæk se frem til en kvartfinale i morgen. Og det bliver mixdobbel, damesingle, herresingle, damedobbel og herredobbel i den rækkefølge. Og alle fire kvartfinaler spilles så på samme tid. I hvert fald udgangspunktet. Så kan vi ikke helt styre 3-sætter, 2-sætter og varighed. Altså kvartfinaler på fire baner. Kan streames enkeltvis, og så har vi selvfølgelig bane 1 her, hvor vi snakker lidt med undervejs. Ej, et flot spillet. Server over. 19. Fantastisk servesituation hele kampen igennem for Christian Kremer. 20. Sætter mange point op til sig selv. Og nu match bolde. Den sidste der er den sværeste at få. Ja, ja, så fik to cifrede her. Ja, det kan ja, det er fremragende. Endnu en servaturaktion fra Christian Høgholdt Kremer sammen med Markus Rindtøj, og han klar til kvartfinale i morgen.